Så til sidst, så går vi, som de snedige af dem sikkert har gættet, over gaden, fordi nu er også den sidste lejlighed færdig her, og dyrehandlen lader vi stå. Og så går vi over gaden til Rottehullet, derovre hvor så mange sager er blevet ordnet i tidens løb, derovre hvor Emma har regeret, og hvor det hele, når det hele har været i hårdknude, så har Emma altid været den, der satte tingene på plads. Bodil Udsen. Godt nytår! Ja tak, det er lige måde at sige. Du må jo i hvert fald også have, nu har vi jo røbet, hvad der er i. Ja, så vil jeg hellere have et større glas, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er fjollet at blive ved med de små. Ja, det er rigtigt. Når vi ved, der er vand i, så må jeg du kan godt lide kold te, hvis du ikke har noget mod det. Ja, du gerne have kold te? Ja. I glasset? Ja. 7,5 år med Emma, Bodil. Jamen, det har kun været 7 for mit vedkommende. Jeg var ikke med det første halv. Nå, var du ikke? Det var jeg ikke, for man vidste jo ikke, hvordan det ville komme til at gå med den serie. Nej. Da det så det gik så godt, så sagde de, nu må vi finde et sted til, og altså ligesom at kunne tage nogle nye vinkler og et nyt miljø og sådan noget, så lavede de altså Rottehul. Ja, og så blev du fast. Og så blev jeg fast inventar der, og det var jo meget morsomt. Der har været mægtig skægt i 7 år. Det synes jeg ikke, vi skal snakke mere om. Nej, det synes jeg ikke. for det har været så udmærket, og sket, og gjort, og det har været dejligt. Du har jo også, ligesom de andre, spillet en hel masse andre ting. Ja, jeg tør nok sige det. Ja. Større eller mindre held, kan man sige. En af de ting, som du for nylig har spillet, det var jo Virginia Woolf. Ja. Hvem er bange for Virginia Woolf? På Gladsaxe Teater. Ja. Det var 3 timer og 10 minutter. Der var jo en film med Elizabeth Taylor og Richard Burton. Ja, det vil jeg godt. Jeg har ikke set den, desværre. Jeg har aldrig nået det. Nej, men du ville godt have set den. Ja, jeg mægtig gerne have set den. Du ville ikke føle, at det kunne genere dig i din egen opfattelse, at du så noget? Nej, Elizabeth Taylor? Nej, det kan jeg ikke forestille mig. Nej, det tror jeg ikke. Men det kunne måske være en belastning for mine medspillere, altså at blive sammenlignet med Richard Burton. Jeg ved det ikke. Jeg synes jo nok, han er dejlig. Men man kan vel også tænke sig, at ved at se nogen, der udlænding eller andre, der har gjort en stor rolle, at man måske kunne lære et eller andet, eller bruge man kan da absolut lære meget af, hvad andre gør, det er da klart. Men man lærer nu som skuespiller mest af at spille komedie, det vil jeg tro. Ja. Man skal også have en vis tro på sig selv, for øvrigt er det jo en, jeg vil sige, det der med at være skuespiller, det er jo i virkeligheden en, man kan jo ikke kalde det et mindreværdskompleks i hvert fald, der får en til at stille sig op. Det kan det jo altså ikke. Selvom man godt kan sige, at man er beskedent menneske på så også mange måder, så er man jo alligevel fantastisk pågående, at man sådan kommer ind i folks stuer, og man bilder sig ind, altså man kan tåle at blive set fra 4 vinkler på én gang, altså. Og det skal nok gå alle sammen, at der hører jo en enorm overvurdering til, vil jeg sige. Eller selvtillid. Eller selvtillid, ja. I TV-teateret her sidste år, eller forrige år, opførte man Aladdin. Ja. Og der var du med som Morgiane. Ja. Hvor du var... Ja, det var jo fantastisk, for det var fuldstændig ligesom at være i Østerland, når man kom herud, og de sad ude i foyeren herude. Der var jo araber, den ene flottere end den anden, altså med snabelsko, og de gik og faldt i pluderbukserne her. Det var meget fantastisk. Og så havde vi dem jo virkelig i København. På det tidspunkt var det i hvert fald en stor fordel. Fordi der skulle jo ikke så meget sminke til dem. Og det var jo meget morsomt, det var det virkelig. Og det var jo med Kasper Rostrup og Kromaki, er det det hedder? Jo, det er det, ja. Ja, fantastiske optagelser med stort fyrværkeri. Så hvor der bliver bygget en lille bitte by op, og så ligger der sådan 4 store, helt alvorlige mænd og svinger med stjernekaster om bagved. Og sådan noget, det synes jeg altså er så fantastisk. Og så kan man gå ud på skærmen og se det, så ser det fantastisk godt ud, altså. Og så ser man sådan en lille put landsby, og så siger man, ligger helt alvorligt og svinger stjernekaster på højre til venstre, og meget vrede, hvis nogen kommer og forstyrrer den. Vi har fundet en scene, Bodil, fra... Det glæder jeg mig meget til at se, for da den blev spillet, der var jeg i Kenya. Ja, der fik du aldrig set. Nej. Det er der, hvor du går på torvet
og ser på statuerne, hvor den ene er din jeg søn. Jeg havde sådan håbet, det var en anden. Det ved du ikke. Nu skal du bare... Skønt, jeg har ikke meget en tid i dag. Man skal på torvet efter kød og urter. Så må jeg altid dog betragte dette fortræffelige hus, hver gang jeg nu går her forbi. Ak, hvilke smukke støtter. Hvor her må være rart at bade sig. Men hvad er det? Der er jo blevet opsat en splinter ny og dejlig billedstøtte, som forestiller et ungt menneske, et skikkeligt mandens barn i dybe tanker med sine øjne vendt mod døren hisset. Jeg må dog have mine briller frem. Hvad nu? Du særlige profet fra Mekka, det er min søn. Min kødelige søn. Med kaftan på, med bukser, turban, støvler, livagtig som han står og går på jorden. Hvorledes kommer han til denne ære? Det skulle dog aldrig være spot, fordi det er et fattigt skrædderbarn. Nu klør han sig på næsen. Nej, det er umuligt. Det er hekseri. Det er for meget fordret af en billedstøtte. Aladdin. Hjertesøn. Ak, svar mig dog. Giv dog en lyd fra dig, jeg kan høre, om det er dig, min søn. Men tager jeg fejl? Og er du ej Aladdin, men en anden, så bliver jeg vred. Men tilgiv smukt din mor som en god, kærlig søn. Min mor? Hvad gør I her, min mor? Jeg køber kød. Hvad gør du på huset som en støtte? Jeg stod fordybet i betragtning over den skønne bygning. Ja, min kære søn. Om det så er mig, der kun forstår mig lidt på arkitekturen, eller hvad den hedder, så må jeg dog betragte den hver dag.